Jeg sidder her med min fungus sweater kolla, der har den her fine krave. Og når man har sweateren på, og det gælder også slipoveren, så kan kraven godt, ligesom når man har foldet den ind, være lige lovlig levende, måske folde sig lidt ud, hvis man ikke har en trøje, hvad hedder det, en bluse eller en skjorte indenunder. Og derfor så vil jeg lige vise, hvordan jeg har løst den problematik. Jeg har nemlig syet sweateren fast i hver side her, i forbindelse med skuldersømmen her. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har simpelthen syet en tråd igennem den midterste og øverste skuldermaske her, og så op igennem den tilsvarende maske på kraven, og syet et par sting, og så har jeg lige bare faktisk bundet en sløjfe. Det kan man ikke se, og jeg synes, det er meget rart at have muligheden for at tage det op også. Men jeg vil lige vise, hvordan jeg gør det her i den anden side. Her kan I se, her er skuldermaskerne. De bliver jo strikket i glatstrikning, og her har bagsiden af glatstrikning, og her har vi den ribstrikkede krave. Jeg har trådet en nål her med det samme garn, som jeg har strikket sweateren med. Og så tager jeg den øverste, kan I se her. Her er kraven, her er der strikket i rib, og her kan I se, begynder glatstrikningen så. Og det er den her maske, den midterste skuldermaske, jeg vil have fat i, og så følger jeg den samme række hele vejen op her på min krave. Jeg skal lige være sikker på at få fat i den rigtige. Her har jeg den. Og så syr jeg simpelthen lige ind igennem. Her. Sådan der, og jeg har lidt tråd her. Og det gør jeg så lige en gang til. Sådan der. Sådan her. Så er der lige lavet et sting her, som jeg lige kan trække mere eller mindre til, som jeg nu har lyst til. Og så er det, at jeg simpelthen bare laver en lille knude og en sløjfe. Og det synes jeg altså løser. Jeg kan lige klippe dem der til. Så. Og så sidder kraven rigtig fint på plads, samtidig med, at det er fuldstændig usynligt, at den er syet fast der i siden.